Okay, I'm on my way. Jeg troede, at jeg kunne stoppe med at ryge når som helst. Det har jeg også gjort. 4 gange. Men nu er jeg bedre hjulpet. Nikotin er en 3-trins-proces. Du begynder med et plaster med en høj styrke og trapper gradvist ned til trangen er væk. Din viljestyrke og nikotin giver dig roen og kontrollen og styrken til at stoppe. I dag skal vi lege en spørgeleg. Ja! Yeah! Yeah! Syng og svar! Hvis jeg snakker meget i mobilen, især inde i bilen, skulle jeg så skifte abonnement? Nej, nej, det skifter automatisk! Hvis jeg nu fik en pille, og blev helt, helt, helt musestille, skulle jeg så skifte abonnement? Det skifter automatisk. Det er fuldstændig korrekt. Sonofon-variant skifter automatisk til det mest økonomiske abonnement. Lidt af vaske, mindre vand. Mere af vaske, mere vand. Sådan er det også med AEG's nye opvaskemaskiner. De beregner selv, hvor meget vand der skal bruges. Eller hvor lidt. AEG, kendt for kvalitet. Så er de tilbage. Pretty Mate med et bravende fedt album fyldt med hårdslående ørehængere. Pretty Mate, Carpe Diem, ude nu. Bare svedigt! Ja! Yeah! Smut lige ind på Sonofons hjemmeside og kig på vores MTV-præmier. Du kan også gå hen og købe en Ericsson A2618 med chatbot og variant abonnement for kun 4,99. Det er kort og godt for svedigt! En helt fantastisk fornemmelse. Den nye All Day Aqua Makeup Creme. Oplev en helt ny type makeup creme. Den er frisk som vand og giver huden masser af fugtighed. Så føles det ekstra behageligt at se godt ud. Den nye All Day Aqua fra Nivea Beauty. Det ses, når det føles godt. Ja, stik så vej. Mellem måltiderne skal børnene have noget, der ikke ligger for tungt. Kindermælkesnitte, lavet af hvedemel, æg, smør, sukker, honning og frem for alt sødmælk. Kindermælkesnitte, den lille lette mælkebid, nu også en praktisk 5-styk pakke. Den nye Ericsson A2618. Aldrig helt den samme.
Køb Ericsson A2618 med mobil select fra Debitel. Kun 699. Hos Teleringen, Føtex og Ops. Folk har skrevet til os, at de ikke tror på, at Vicks Blå er god til at trække vejret. Heldigvis kan vi bevise det. Der kan du selv se. De kommer aldrig op efter luft. Tivaratia handler om biltyve, de ulykker og de dødsfald, der følger i deres spor. En biltyve er mange gange et færdsuheld, der er på vej et eller andet sted hen at ske. Vi ser på, hvorfor der ikke bliver grebet tidligere ind i deres kriminelle løbebane. Der var ikke nogen til at fortælle mig, at det ikke var rigtigt, det ikke var. Jeg sov hjemme i min seng, eller jeg sov oppe på station 1. Det kunne være lige fedt. Se Tivaratia om biltyve og dødskørsel mandag aften her på TV3.